dag er vi på eller i dag er vi ikke på fasaner, men vi er på svanejagt. Svanejagt på bøger. Yes, der er sådan rigtig langsomt. 2 timer siden. Nå, vi siger lige til, når vi har fundet nogle Jamen, du klipper bare. Goddag. Nu har vi endelig fundet nogle svaner. Er de ikke bare flotte? Svanejagt. Eller skråstreg. Svane. Da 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 da. Svanejagt. Så det var det for svanejagt i dag. Ses næste gang.